Vi ikke sidde her. Nej, der er et enkelt plads. Mange tak. Selv tak. Det er bare fordi, at jeg savner en. Ja. Markus Hansen, jeg var med samme tog som din kone og datter. Jeg ved. Jeg synes, du har krav på at vide, at det ikke var en ulykke. Hvorfor siger du, at det ikke var en ulykke? Ham her. Men han skyndte sig af på den station sekunder inden ulykken indtraf. Til Kurt Tandem Olesen, der er præsident for rockergruppen Riders of Justice. Det var et attentat. Det er Emmenthaler, vores face recognition ekspert. Den er så god til at finde ting. Er det noget, I kan, uden at det kan spores? I har fattet, det er det nemmeste for dig i verden. Det er det nemmeste for mig i verden. Og alle er med på, at vi nu er på vej ud og møde en psykopatisk rocker. Nu snakker vi med ham. Vi har da ikke talt om at slå folk ihjel, Lennart. Det er rocker. Det er jo ikke, fordi vi skal bombe en vågestue. Vi er med. Ja, jeg kan bare godt lide os. Så er han færdig af andenklassen. Det er ikke let at slå alle mennesker ihjel. Specielt ikke første gang. De ved, hvad mere, og det kommer ikke til at stoppe, medmindre vi dræber dem først. Hvad der sker for?